Der kommer også en af dem. Eller flere der. Ja. Er det sådan primært ældre, eller? Det er sådan, bare det mode. Ja. Og der er 2 stykker. Ja, den ser lidt ledløs ud, den der. Det er jo ved at vælte. Ja, der er i hvert fald en cykel længere nede.